Dette billede viser, hvordan Ida Lindeskov Opstrup så ud i flere år. Diagnosen var kronisk nældefeber. En praktiserende læge, et privathospital, var enige om, at denne tilstand skulle hun leve med resten af sit liv. Ida ville ikke stille sig til tåls med diagnosen. Hun skiftede læge og fik en henvisning til allergi- og lungeklinikken i Aarhus. Her foretog speciallæge i allergi- og lungesygdomme Anne Bus en grundig udredning og satte Ida på en glutenfri diæt. Dette blev et vendepunkt i Idas liv. Jeg følte ikke, at jeg blev taget seriøst. Jeg følte bare, at jeg blev sendt videre i møllen. Altså, at man ligesom går til lægen, og lægen, de har 5 minutter, de bruger på dig. Og kan de ikke finde ud af det inden for de 5 minutter, jamen så sender de dig bare videre med en pille i hånden. De billeder, vi ser i øjeblikket, det var sådan, at det så ud. Ja. Og sagde lægerne bare, jamen det kan vi ikke gøre noget ved? Ja, de sagde, at der kunne være 1 million årsager til det, og derved ville man ikke gå ind i det, fordi det ville være for omfattende. Så den blev stoppet der. Pillerne havde ikke nogen længerevarende effekt. Det havde de ikke. Jamen 4 år med det her, og alle de her pletter og kløen og så videre, det må da have været meget. Altså, det var rigtig trættende. Byture har jeg ikke kunne have føjehæld på, fordi jeg får det under fødderne, og jamen, shorts om sommeren er nogle gange ikke så kønt at se på, og det klør, og jeg bliver drøntræt af det. Meget generende, sådan konstant generende, synes jeg. Nu er I da gået med det her i 4 år, og hvordan har du det egentlig med, at egen læge bare opgiver hende? En læge har jo gjort det, som vi er skolet til, altså der findes et begreb, vi kalder det kronisk nældefeber, og der siger man meget ofte til patienterne, vi ved ikke, hvorfor du har det, det kan have noget at gøre med maden, det kan have noget at gøre med miljøet og tryk og fysiske faktorer, kulde og varme, men den sande mekanisme bagved, hvorfor netop du får det og ikke jeg får det, det har ikke været belyst. Behandlingen har så været, at man skulle spise antihistaminer op til 3, måske lige frem 4 gange om dagen, og i de særligt grælde tilfælde, så har man simpelthen givet dem det, vi kalder immunhæmmende behandling, som jo er lidt, hvad skal man sige, hamperkost for nogen at skulle spise. Og så har folk været afsluttet med den besked, at det er så der, du er. Jamen, jeg skiftede læge, og han kunne godt se, at der var noget galt. Og jeg følte mig allerede der sådan lidt mere, at jeg blev taget mere alvorligt. Og han sendte mig så til Anne Bus, som er speciallæge. Og inden ved den speciallæge, så, jamen, jeg tror, det tog en time, halvanden måske, inden jeg var ude igen. Altså, det var helt vildt så lang tid, det tog, men det var dejligt, fordi at jeg blev ligesom kørt igennem hele møllen, følte jeg. Jeg fik gladpriktest. Altså, der var næsten ikke den test, jeg ikke fik taget. Jeg blev sendt videre på hospitalet for at få blodprøver taget og fødevaretestet, alt sådan noget. Og efterfølgende så blev jeg så sendt ind til lægen for at få en snak med hende. Og jeg følte mig sådan helt euforisk, da jeg kom ud, fordi at jeg var endelig blevet taget seriøst af nogen. Og jeg følte ligesom, at der var et eller andet, der kunne gøres ved det, frem for at man bare sagde... Hvad var det så, at der blev gjort ved det? Jamen, det var egentlig så simpelt. Hun sagde, lad være med at spise gluten, lad være med at spise soja, kaffe og mælk. Fordi der er noget med noget krydsreaktion. Og det gjorde jeg så i 3 måneder. Og fandt stille og roligt ud af, at det eneste, som egentlig havde nogen effekt, det var gluten. Og jamen, jeg holdt op med at spise det, og i løbet af 2-3 dage, så havde jeg ingenting. Altså først tog vi jo en meget lang snak med hende og undersøgte hende, så godt vi overhovedet kunne med de tests, vi har med priktester, med blodprøver, og så på baggrund af hendes symptomer, og også lige så meget, hvad hun havde i familien, så fik jeg den tanke, som jeg ville ønske mange også ude i andre lægehuse, tænker, gad vide, om det her kunne have relation til gluten. Og så bad jeg hende efter, at der var taget blodprøver, om at få testet det af ved at prøve en periode og lade være med at spise det. Og så viste det sig efter få dage, at hun jo simpelthen ikke længere fik nældefeber. Så det var jo det. Men der kan jo være mange ting ude i det pulserende liv, som kan give et eller andet. Hvordan fik du ideen til, det lige var gluten? Det gjorde jeg, fordi jeg igennem de sidste 2 år har set rigtig, rigtig mange patienter, hvor jeg også har prøvet det, og det har også hjulpet. Og når jeg siger gluten, så skal jeg lige understrege, at det er jo ikke en enkelt ting. Det er et fælles begreb for noget i vores korn, som gør, at vi mennesker reagerer. Og vi er ikke helt skarpe på, hvad præcis det er. Dels kan det være gluten, men der findes også andre stoffer, der bliver forsket rigtig meget i det, som kunne være årsager.
Så det er bare for at gøre det let forståeligt, at hvis du undgår det, vi forstår ved gluten, så undgår vi det, som kunne være årsagen. Og så må vi sidenhen finde ud af det. Folk kan jo ikke være tjent med at skulle vente mange år på at få den sande forklaring. De vil have hjælp nu. Jeg er jo så blevet bekræftet i det flere gange, når jeg så for eksempel, jeg havde en fødselsdag i sommer, der skulle jeg da, der smed jeg glutenkur på hylden og spiste, som jeg ellers ville. Og dagen efter, jamen, så havde jeg jo samme prikker over hele kroppen. Så det er også fedt nok lige at blive bekræftet i, at det virker altså. Altså det er bare det, jeg reagerer resolut på. Du interesserer dig meget for gluten. Og hvorfor gør du lige præcis det? Det gør jeg jo, fordi jeg i min hverdag som praktiserende speciallæge i lungesygdomme inden for de sidste få år er blevet opmærksom på, fordi folk har fortalt mig det, og jeg har lyttet til, hvad de har fortalt, at der er noget om snakken, og der kan ændres på nogle fysiske symptomer, og psykiske også for den sags skyld, ved at ændre på maden. Det er ikke særlig, hvad skal man sige, anerkendt i lægekredse endnu, men der er dog i 2012 på verdensplan lavet konsensus om, at de mange, mange mennesker, som siger, at de reagerer på gluten, de skal også have et navn, og dem har man kaldt non-celiac gluten sensitivity, altså cøliaki, som er den danske kendte sygdom, som rammer tyndtarmen, at der understreger det, at det ikke er cøliaki, men alligevel glutenfølsomhed. Så på verdensplan er jeg ikke alene om at mene, at der er noget om snakken, men her i Danmark, der er der ikke så meget opbakning endnu. Og hvorfor tror du ikke, der er opbakning i Danmark? En del praktiserende læger, har jeg indtryk af, mener, at det bør rubriceres som alternativ behandling. Jeg har sågar haft besked fra praktiserende læger, der mener, at den slags behandling skal slet ikke foregå under sygesikringen, men bør være noget, patienterne selv betaler for. Hvor jeg jo egentlig tænker, at det jo er på et samfundsøkonomisk plan jo noget mere genialt at hjælpe dem på en måde, hvor de kommer i fuldt arbejde igen og undgår at skulle bruge sundhedsydelser ved atter og atter at henvende sig. Jeg har ind imellem haft forløb, hvor folk har været ved læge op til 150 gange med samme problemstilling, uden at der er noget, der har hjulpet dem. Hvad har du nu at sige til det bestående lægesystem? Fordi nu har du været opgivet af systemet, kan man sige. Endda faktisk også af et privat hospital. Ja, jeg synes, det er utroligt. Jeg synes, det er deprimerende. Jeg føler mig lidt heldig, at jeg er kommet igennem nåleåret, som det åbenbart er, og kom ind til en læge, som tager en seriøst, og derved man finder en kur. Men jeg synes simpelthen, det er for dårligt, at lægerne ikke tænker i de baner. Ja, jeg følte mig overset gennem 4 år, og det er simpelthen utroligt, for utroligt. Altså, det er jo en stor tilfredsstillelse at hjælpe patienterne, og det er jo så det, der er drivkraften, at vi skal, hver gang jeg møder en patient, så er der næsten 1, 2, 3 eller 4 i den nære familie, hvor jeg tænker, vedkommende kunne også godt have det, fordi der er nogle symptomer i familien, jeg kan genkende. Så det er, tror jeg, meget, meget større problem, end vi egentlig er klar over. Så hvis det stod til mig, og hvis folk ville være med til det, så skulle vi samle alle kræfter ind fra alle specialer, og så skulle vi simpelthen finde ud af, hvad er det, der sker, og så lægge en kurs, der gjorde, at vi fik trukket os ud af det minefelt, den risikozone, vi åbenbart er på vej ind i, som har noget at gøre med vores madprodukter, og hvordan de bliver fremstillet, om det er den genmodificerede fødevare, om det er den Roundup Ready fødevare, om det er den stråforkortede fødevare, om det er den mykotoxinholdige fødevare, om det er vores tarmflora, der er forstyrret. Det aner jeg ikke, men det må nogen jo hjælpe med at forske i. Det er umuligt for et enkelt menneske at finde ud af det. Så jeg kan påpege, at der er en hel masse mennesker, som får symptomer, som i den grad vil have glæde af at få den her besked. Prøv det dog. Og i vid udstrækning er det jo ufarligt. Man skal selvfølgelig have sine vitaminer, mineraler, sporstoffer, fedtstoffer og alt det, der nu skal til. Men når det så er sagt, så mener jeg, det er ufarligt, og det er jo i frit land jo op til det hver enkelt at beslutte for, at det her, det hjælper ikke en skid. Jeg tager og spiser gluten igen. Men det viser sig i praksis, at de fleste mennesker, jeg prøver at foreslå det her, når de har prøvet, det har så god effekt, så de siger, jeg vil ikke til at spise det igen, glem det andet, så kan jeg ikke passe mit arbejde. Så der er altså en effekt, som er så overwhelming, så er vi nødt til at tage os af, synes jeg.